Okay, venner. Så jeg synes bare, at jeg lige vil filme det her lille hjørne for jer, fordi I kan jo nok se, at vi har flyttet om igen, og Ejl, hun er ikke tilfreds. Hun prøver på, I kan jo nok se det. Hun demonstrerer der, hvor sengen var. Ejl og Bailey og kong søn, og mig selv inklusiv, vi elskede faktisk, at den seng, den stod herinde i stuen. Men af flere forskellige årsager, så er den nu tilbage i soveværelset, og jeg har fået et nyt skrive-spisebord, som jeg har fået i fødselsdagsgave / julegave af søstrene. Og jeg ser det ikke hyggeligt ud. Og den her lampe, det er derfor jeg filmer om aftenen, fordi, og den, altså, den kommer jo ikke til sin ret, fordi det er aften, vel? Eller det gør den, men fordi det er på kamera-agtigt, ikke? Men det lys den giver, det er simpelthen så super. Og jeg undskyld, der er rod på bordet, men det er jo bare fordi, at jeg har ikke nogen steder at gøre af det, fordi jeg mangler en reol. Og ja, herover er mit computerbord. Ja, der står printeren i vejen, fordi altså, det hele det ruder igen, ikke? Nu var det lige blevet så godt, og nu er jeg ødelagt det hele, og alle er sure, men ja, vi har en buket roser. Den kostede 10 kroner, selvom jeg har det her, hvad hedder det, afskårende blomsterforbud i år. Så tænkte jeg, at 10 kroner for en buket roser, det tillod jeg mig selv. Og så har jeg en ny af denne her eukalyptusplante. Fordi at jeg har besluttet, at til næste år, der har jeg ikke noget med, at jeg ikke skal købe planter og ting og sager. Fordi, puha, jeg har brug for planter. Jeg har brug for, jeg kan føle, at jeg har brug for sukkulenter og ting og sager over det hele. Fordi, hvordan skal jeg ellers leve min tilværelse, det ved jeg heller ikke. Så det her, det er rammen til det bord, der nu bliver sorteret fra, fordi det kan vi ikke bruge mere. Men det her, det er sådan, det ser ud lige nu inde i stuen. Og I kan nok se, ej, hun er ikke glad, men hun vil stadigvæk gerne være i fokus. Så ja. Og her kan I se, skal ikke lige se min adresse, vel, men det kan. Men her kan I se, jeg har stadigvæk ikke unboxet Erin Condren, fordi jeg venter på jer. Og jeg har stadigvæk heller ikke åbnet første pakke i min adventskalender, selvom det var første søndag i advent i går, fordi jeg venter på jer. Men jeg har seriøst ikke kunne overskue noget som helst. Men jeg vil også bare lige hurtigt vise jer alle de her ting. Og så ses vi i morgen, når det er 1. december, og jeg skal lave et forsøg på noget vlogmas. Glædelig 1. december. Glædelig ingenting. Ærligt talt, det er jo ikke glædeligt. Det her, det skulle være et forsøg på at lave vlogmas, men vlogmas, det er sådan noget med, at du juler dig ud af i givet antal dage, alt efter hvad land du bor i. Og alting handler om jul og hygge og hvad ved jeg, og vi rummer ikke noget af det. Det gør vi ikke. Så hvis du er sådan en, der ikke vil have din dit gode julehumør ødelagt, så bør du nok tune ud, og jeg kommer ikke til at holde det imod dig, for jeg forstår det godt. Så her på matriklen er vi underskudsramte hver vinter, fra 1. november til 1. marts-agtigt. Måske lidt mere, hvis vi er heldige. Ja, selvfølgelig, Bailey, du skal ikke komme og få tage mit moment her, altså, oh my goodness, ikke? Jeg har ellers lukket mig ind i soveværelset, I står på sengen, og jeg har egentlig tænkt mig, at det ikke skal handle om katte i dag, vel? Nej, Bailey, det er mors spot, det her. Det er mors spot, det her. Læg dig ned, oh my god. Så, og så kommer Ejl fandme også. Nå, men de kan jo heller ikke gøre for, at de ikke kan forstå, at jeg sidder og snakker til nogen, der ikke er dem. Altså. Så jeg prøver lige at holde på jer. Det var sådan en mening, jeg lige skulle tage lidt mascara på, men jeg kan ikke både holde på jer og holde kattene væk. Så I får det sådan her. Så okay, så jeg vil prøve så vidt muligt at lave så mange videoer, jeg kan her i december indtil den 24. Det kommer ikke til at handle om julebag og nissepynt og alt muligt mærkeligt. Det kommer til at være sådan livet i lorteboligen, underskudsramt jul, eller underskudsramt december, eller hvad vi siger.
Og så kommer der nogle videoer ind imellem, selvfølgelig med budget, fordi det er de penge, vi tjener. Nej, det kan man ikke engang sige. Det er jo ligesom det, det også skal handle om. Så, og lad mig bare være ærlig og sige det på den måde. De videoer, der handler om budget, de giver flere penge, fordi reklamerne der, dem der har reklamer på der, de betaler mere. Og sådan er livet. Så der kommer stadigvæk til at være budget. Og jeg laver jo også budget hver dag og ruder med det hver dag, selvom jeg slet ikke poster noget om det i øjeblikket. Og det her, det bliver den første måned i lang tid, hvor jeg ikke kommer til at lave månedens budget. Altså, oh my god, undskyld, jeg ruder rundt her. Men jeg kan ikke overskue lige at lave decemberbudgettet. Og det er alligevel også mega kedeligt, fordi der er ikke noget at komme efter. Der er ikke, jeg kunne ikke gøre rent i øjeblikket blandt andet, fordi jeg har det der skulderhalløj, som jeg har fundet ud af, hedder noget med indeklemningssyndrom eller et eller andet mærkeligt. Og det bliver ved med at gøre ondt, og jeg laver øvelser som en besat, og det ender jo med, at jeg både skal nærmest have blokader, eller i værste tilfælde opereres for det. Hvorfor kom det nu? Altså, hvorfor bliver man gammel? Altså, ærligt talt, det er sådan, livet render ud, ikke? I en alder af 48 snart, ikke? På lørdag bliver jeg 48. Og det kan man godt mærke. Man kan også godt se det. Men, ja. Men lad os... Jeg er ikke i det bedste humør i øjeblikket. Det ved vi alle sammen godt. Der er kommet intet for mig på de sociale medier eller noget som helst. Og hver gang jeg laver video, så hører I om, hvor elendigt jeg har det. Men lad os nu bare prøve at slappe af. I ved godt, at min humor, den er også ekstra, hvad skal man sige, kører selvfølgelig ekstra på, at vi er autentiske og underskudsramte. Så I skal ikke være bange for, at jeg ligesom er på vej i søen eller noget. Det er jeg ikke. Det er simpelthen alt for koldt til den slags. Men jer, der kender mig, I forstår godt de her videoer. Og jer, der ikke kender mig, I skynder jer nok væk. Altså undskyld, kattene ligger og vasker sig, og så kører hele lortet, som om der er nogen, der ligger, og du ved, ja, det siger vi ikke. Så bliver vi sagt hus med demonetize, hvis jeg begynder med alt mit shit. Så okay, men jeg optog lige en lille hurtig aftenen før vlogmas i går, så I kunne se, hvordan at tingene ser ud i lorteboligen lige nu. Så sengen er jo her tilbage i soveværelset, kan I se, og inde i stuen, og der ruder alle steder igen nu. Altså, hvad er det for noget, vi har gang i? Jeg ved det heller ikke. Og ud i ovnen lige nu, der står der en halv flæskesteg, og ja, og jeg er, altså, I synes nok, at det er underligt, at når klokken den er omkring over 12 lige nu, og jeg ligner en, der lige er vågnet, og jeg taler som en, der lige er vågnet, så er det også fordi, jeg lige er vågnet, fordi at jeg står op klokken 5 cirka hver dag, men jeg sov først klokken 3, så det var ikke særlig sjovt i morges, da jeg stod op, da klokken var 5, fordi at Bailey han stod og jamrede sig og ville have morgenmad. Så da jeg havde været oppe i nogle timer, så gik jeg fuldstændig død. Jeg blev simpelthen så dårlig, fordi at det er over en måned nu. Jeg nærmest kun har sovet 3-4 timer hver nat, så jeg faldt i søvn igen simpelthen. Og så har jeg bare sådan siden prøv at se mit ishockeyhår, altså det her, og det er ingenting. Så I skal ikke komme til mig med jeres problemer, for I har ikke det her hår overhovedet med, vel? Så I følger velsignet alligevel, ikke? Så ja, så det var bare sådan lidt... Okay, vi skal have lavet noget video. Var det det, jeg kom fra? Nej. Nå. Jeg kan ikke huske, hvad jeg talte om. Altså, det er lidt også problematisk. Det er, igen, jeg bliver 48 lige om lidt, så jeg kan nærmest undskylde mig med hvad som helst, ikke? Men jeg tænkte sådan der, ved du hvad, jeg orker ikke at lave video i dag. Og så tænkte jeg, jo, nu laver du en lille, fuldstændig meningsløs video, som alle de andre videoer, du laver. Og det kan du godt, Jeanette. Og så finder vi ud af, hvad vi gør med redigering og sådan nogle ting. Fordi julemusik og snevejr indover og sådan nogle ting, det ved jeg så ikke helt, om jeg kan overskue. Men det er, hvad det er, og jeg ved, at I er glade, bare der kommer et eller andet. Så det, jeg egentlig lige vil gøre, det er, at jeg vil gå ind uden mascara på og med svenskergarn. I må tage det, som det er. Og det ved jeg, I også gør. Det siger I også altid selv. I skal jo altid bekræfte mig hele tiden, altså. Så jeg ved ikke, hvad det er, jeg kommer med alt mit selvværd og sådan noget hele tiden. Fordi I bestiller jo ikke andet, end at skulle bekræfte mig, vel? Men,
Vi går ind, og så åbner vi lige en adventsgave fra Majos Hygge, fordi den har vi ligesom haft klar siden søndag. Men jeg var ikke klar til at lave noget video i søndag, så jeg tænkte, okay, jeg venter til den første, hvor jeg ved, at jeg har lovet at lave en video. Så lad os lige... Så det bliver altså ikke noget med den der mascara der, så det må jeg altså... I må leve med, at I ikke kommer til at se mig tage mascara på i dag, kan I det? Altså, så, altså det der flæskesteg, der er inde i ovnen, det skulle lukke godt, men det gør det ikke, fordi ovnen den er så beskidt, at man ikke orker det. Så I kan se her, at katten er jo sindssygt sure over, at der ikke er nogen seng her mere. Så jeg har gået lidt på kompromis og smidt min dyne der lige nu, og de lå der også lige før, indtil de fandt ud af, at jeg lavede video, så var det selvfølgelig mere interessant. Jeg ved ikke stadigvæk, om jeg flytter sengen tilbage. Naboen siger, at jeg skal føje kongens søn og kattene, og mig selv jo i teorien, og flytte sengen tilbage. Men nej, jeg ved det ikke, så, for jeg kan jo ikke beslutte noget som helst i hele mit liv. Tænk, hvis jeg var statsminister, så ville vi alle sammen være døde af apokalypsen nu, fordi jeg ikke kan tage nogen beslutninger. Helt seriøst, jeg tager hatten over. Jeg tager hatten af for Mette Frederiksen, der bare siger bum, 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 sådan her gør vi, og så skal hun deale med så meget pis bagefter. Og det tager hun bare i stiv arm, altså. Og det eneste, jeg har, det er stiv skulder. Så I står lige her, så prøv at se her. Det her, det bliver virkelig meget dogme, men jeg tror også, at nogle af jer godt kan lide det på den måde. Så denne her kasse har jeg. Vi burde næsten lige tage et billede. Den fik jeg af Majos Hygge. Og vi skal åbne en adventsgave. Og det vil jeg jo selvfølgelig gøre sammen med jer. Og de er simpelthen så fine. Prøv lige at se. Det er sådan her Majos Hygge, hun kører. Altså, hun pakker ind, og så laver hun selv de her. Prøv at tænke på at gide og sidde og lave sådan noget her. Altså, det fatter jeg ikke engang. Og prøv også at tænke på, hvad det har kostet. Det er sådan noget, jeg hele tiden tænker på nu, hvor vi er på budget. Prøv at forestille jer, hvad det koster bare at lave sådan et her. Altså, det er ikke små ting. Meget tykke penge, de flyver ud af boksen hos Majos Hygge. Men vi åbner lige denne her. Lad os se, hvad hun finder på. Det er altid spændende. Det er sikkert et eller andet, hun har lavet selv. Ej, altså, hvad med det? Er der noget slik med også, så kører det? Ej, det er der. Det er så godt. Så skal lige se. Vi må lige tage en ting ad gangen. Ej, hvor er den sød. Se. En lille mus. Så kommer der da lidt pynt op. Altså, jeg har lidt pynt op, men kun til ting, jeg elsker mest. Det må jeg se på det andet tidspunkt. Prøv at se, hvor den sød. Undskyld, jeg klør mig i næsen, men alting klør på mig i dag. Skummus, jeg føler, vi kører tema. Nej, det her, det holder overhovedet ikke. Tak for skummus. Jeg havde ellers sagt i går, at jeg skulle spare på sukker. Lux fyrfærdslys. Er det så nogle falske fyrfærdslys? Det er det sikkert nok. Og så det er sådan en fjernbetaling og fake lys. Det, altså, Majos Hygge, hun er så god til at finde på ting. Altså, og prøv også at tænke på, hvad hun gør. Hun laver bare sådan nogle adventskalender og sender rundt omkring til de folk, hun holder af. Du, igen, det er det der med økonomien, Majos. Det holder altså ikke. Så, men jeg klager altså ikke, det vil jeg sige. Tusind tak, Majos Hygge, for den første adventsgave. Det er egentlig meningen, at nogle af dagene, der vil jeg godt vlogge lidt igennem dagen, så det bliver sådan lidt mere hyggeligt. Men det kan jeg ikke overskue i dag. Så det her, det er, hvad I får, og I tager bare imod det med glad hånd. Glad hånd. Jeg kan ikke engang snakke, så det er nok bedst, vi slutter. Jeg kunne egentlig godt tale en hel masse mere, fordi jeg kan godt mærke, at nu er vi ligesom i gang, og jeg kunne godt snakke lidt længe. Men det skal vi ikke i dag. Så det var så første. Det var så 1. december. Glædelig december. Så hver dag bliver ikke sådan noget vlog-ting her. Det bliver også, at vi for eksempel jo, som jeg sagde, skal lave noget budget, og jeg skal ligesom gøre klar til det nye år, og det ved jeg, at nogle af jer også glæder til. Men vi skal også vi skal altså også unboxe denne her, fordi den står bare og venter på, at vi skal unboxe. Men i teorien, det er en fødselsdagsgave, og jeg har først fødselsdag på lørdag, så i teorien, så er det ok, at vi ikke har unboxet den endnu. Men det forestiller mig, at det er sådan noget, vi muligvis gør i morgen. Men jeg lover ikke noget, fordi det er i hvert fald noget, jeg har lært, det er, at vi skal aldrig love noget, fordi jeg kan alligevel ikke rigtig holde det som regel. Så det er i hvert fald et godt tip til underskudsramte mennesker, det er, at lade være med at love nogen noget, fordi så kan du ikke skuffe. Altså, det er bare sådan, desværre.
Jeg kan ikke love nogen noget. Altså, den her trøje, den vasker jeg hver anden dag, så jeg kan den på hele tiden, fordi det er bare den, jeg har det bedste i, når det er så koldt. Ikke? Så, men det kører i... Altså, jeg kan ikke engang... Ej, okay. Det kører i natbukser, stor trøje, ishockeyhår, ingen makeup. Det er 1. december i lorteboligen, og jeg håber, at I har synes, at det bare var lidt hyggeligt at være med. Jeg skal nok lade være med at være totalt nederen hver dag. Og samtidig så er også bare sådan lidt, altså jeg er lidt begejstret for, at vi sådan ligesom er i gang, og vi skal prøve at have det her til at køre så godt som muligt. Kan I nu have en super skøn dag derude, og ja, kom godt ind i december måned, om du er underskudsramt eller overskudsramt, eller lige midt imellem, så håber jeg, at vi kommer sammen igennem det her. Det ved jeg i hvert fald, at I hjælper mig med. Jeg er super glad for jer. Kunne jeg bede om et like, så siger jeg ikke nej tak til det, eller en lille kommentar, eller et eller andet. Så mange tak, og nu smutter jeg, fordi jeg skal lige ud og lave øvelser også, og så skal jeg kigge lidt på min steg. Så der går en hel mødergruppe derude og lave et eller andet. Holy shit, hvor jeg er glad for, at det ikke er mig. Kan I have det godt. Vi ses igen i morgen. Hej hej.